Okay, så vil sige, min anden træning i den her uge er så overstået. Og jeg vil sige, første dag, der var jeg sådan lidt, lidt øm, ikke så galt. Men anden dag, det vil så sige dag, der altså, jeg kan simpelthen mærke det i hele min krop. Og så konklusionen af alt det her, det er, at jeg ved jo selvfølgelig ikke, om det virker endnu, men det tror jeg vitterligt, det gør. Fordi for det første kan jeg mærke det i min krop, for det andet, er du klar, jeg får varmen. For det tredje kan jeg mærke, at min krop bliver brugt på en måde, som den i hvert fald ikke er vant til at blive brugt. Og jeg havde jo nok lidt, at jeg troede egentlig, det var forholdsvis nemt, også i de 30 minutter. Og i dag har jeg simpelthen været nødt til at stoppe før tid, altså at sige, så tager jeg lige en dag mere i den her uge. Men simpelthen fordi, jeg skal ikke starte alt for hårdt op. Så har jeg stået med den her hula-hoop-ring, og det i sig selv, det er også et kunstværk, fordi at, det gør eddermame også ondt at stå med den her. Og det er fordi, den vejer mere end normale hula-hoop-ring gør. Og så er det så meningen, nu skal jeg simpelthen være herinde. Men simpelthen skal stå sådan her, og jeg skulle stå i 5 minutter, og så var min mave smadret. Jeg vil sige på den måde, at hvis jeg sådan skal have en sådan opsummering af det hele, så vil jeg sige, det her med, at der er personlig træner på, det er i hvert fald ikke, eller det er i hvert fald sige, det er undervurderet, hvilken kan man sige, gevinst det har. Fordi hvis ikke der var det, så tror jeg simpelthen ikke, min selvdisciplin, den havde ikke klaret det. Og det er jo en livsændring. Altså, der er jo en grund til, at man har for mange kilo på. Det er jo fordi, altså, man ikke får lavet tiden, eller når man så kommer hjem, så gider man sgu ikke mere. Altså, det er jo helt, det er bullshit, det er helt ærligt, ikke? Det er jo derfor, at man ser ud, som man gør. Og det vil sige, at man skal have en, der hunter rundt med en derinde. Det skal man. Fordi man kan jo også bare stå stille og roligt og hoppe en lille smule for sig selv, men det hjælper jo ikke noget. Så det synes jeg er klart gevinsten med det her. Og det tror jeg også skulle være grunden til, at det her det vil kunne komme til at lykkes for mig den her gang, hvis det er. Det er simpelthen fordi, der står den her træner derinde, og man simpelthen, hvis man overlader til sig selv i de her maskiner, som ellers er i andre fitnesscenter, så får jeg simpelthen gjort det. Og det ved jeg, det kan jeg sgu lige så godt ærligt sige, det tror jeg heller ikke, der er mange andre, der vil. Så er der træningsform. Det her med med at man står på det her board, og man så står i de her maskiner. De der maskiner der, almindeligvis, når jeg har været gået i fitnesscenter, så er det jo sådan, at der er vægte på. Så enten den her vej eller den her vej, så er det helt nemt, fordi man ikke bare rykker. Det er det så ikke her, fordi der er både modstand frem og tilbage, og det kan man snart godt mærke, altså syren i ens krop. Om det giver mere, det kan jeg sgu ikke vurdere endnu, men det er i hvert fald en anderledes og en sjov måde at work out på, det man siger det på den måde. Så er der det her med, at der ikke er spejl. Altså det er det, jeg skulle nok fortælle for, der ikke er. Og det er måske min egen forfængelighed, men jeg vil skulle sige, når man starter et fitnesscenter, som ofte set, så er det jo fordi, man godt lige vil tabe sig de her kilo. Og nu er det ikke for at være rigtig træls, men nu er det jo også, man ser jo også tykkere ud i spejl og på film. Så I skal lige tage 5 kilo af mig, når jeg ser den her video. Så det vil sige, at man ser altså federe ud, end det man er. Ikke? Og allerede der, og jeg gider sgu ikke se min, altså jeg er blevet over 30, ikke? Mine bryster er sgu ikke, som de altid har været, vel? Der er sgu kommet flere kilo på, de er ikke spidsede mere og står ude i luften. Så det her med at stå og kigge på mig selv, sådan nærmest som om, at jeg har fået, ørevarmer, det gider jeg simpelthen ikke. Det er jeg simpelthen blevet for gammel til, lad mig sige det på den måde. Så jeg synes, det er rigtig lækkert, det her med, at der ikke er spejl, og man skal ikke sidde og projicere der foran spejlene. Det indikerer også en bestemt slags type mennesker, som jeg egentlig synes er meget rart. Og det er også, kan man sige, det giver også en modvægt til vores samfund lige nu. Det her med, at man simpelthen er på hele tiden, at det her det er et fristed. Du er ikke på. Jeg er meget, meget på med mit arbejde. Og her er jeg ikke på. Og jeg kan ikke se, hvor klam jeg er. Og det er sgu egentlig meget rart, ikke? Fordi jeg er sgu klam, når man sidder der i de der maskiner. Det er alle mennesker, for fanden, ikke? Måske lige på der Rihanna, men vi andre er. Så det kan jeg egentlig også meget godt lide. At det kun er for kvinder, det kan jeg til gengæld rigtig godt lide. Der vinder det her koncept, det vil jeg sige. Fordi at, jamen igen, det er jo det der med, at man er på en anden måde. Altså,